Jo, jeg synes, det er vigtigt at være her for at være involveret i, hvad der sker i vores kommune og i byen, og sådan, og have en indflydelse på det, synes jeg også er vigtigt. Ja, jeg synes også, det er vigtigt, at vi ligesom lærer, hvordan vi trives sådan i sundt fællesskab, og ja, vi fokuserer lidt ligesom på hinanden, og vi ligesom kommer igennem sådan, sammen og hjælper os støtte op om vores idéer, som vi har til hinanden. Og det er også godt ligesom at få en idé om, hvem der egentlig er der kan hjælpe skoler, og både folkeskoler og gymnasier, sådan, hvem det er, der er allerede i gang med nogle projekter, og hvordan man kan forbedre sådan komme med vores input. Vi finder også ud af, hvad det er, der de ligesom allerede er i gang med i forhold til trivsel og fysisk og i uddannelserne. Så vi har også lært lidt, synes jeg, hvad der egentlig sker ude i vores kommune. Ja, det synes jeg også.